katastrofer og mod herværk og pludselig død. Jeg har klædt mig i sort fra top til tå, fra at skal komme at dømme levende og døde. Blot den eneste væskende lyd, og jeg står på tær for at nå mine ører, indtil det sted, som skal undgå mit skarpe blik, og de svingende økser, som jeg er igennem luften. Jeg har længtes mod pandemier, mod fordommes sandhed og mod apokalypsens ryttere, træder det hele under fode i overrasket blodmus. Sådan skal husene knirke, og at mure og hovmod står for fald, træer, der sprækker og flækkes som knogler, granithårde huler, der smuldrer, så gigantiske klippestykker falder på jorden, hvor alt, der kan krybe, trakteres med snitteskarpe flintesten og lemmer flyver i luften. Som alt, der har ånde i sin mund, og alt det andet vil forgå.